Det er bare fordi, I snakker meget sammen. Er det fordi... Er der et eller andet? Nå, for fanden. Jeg ligner en, du har set før. Altså, nu... Procentmæssigt, så er det her det bedste svar, jeg kan give dig. Jeg er ked af, hvis jeg har gjort noget dumt. Ja, det var mig. Nå, okay. Der er mange, der siger, at jeg ligner ham der kokken fra Masterchef. Og det er pisse irriterende for den. Nej, kan du ikke lige smøre mig en rejemad? Nej, det ved jeg da ikke. Det er ikke, at folk spørger mig om det. Bare kom over. Ved du, jeg napper en rejemad. Ja, okay, men jeg... Så tager jeg den bare på beløbet. Jeg ved ikke, hvad. Skal vi finde ud af, hvem det er? Eller har vi mødt hinanden før? Hvad hedder du? Det er Christina. Okay, jo, det var jo dig, jeg snakkede til før, hvor du blev ved med at svare. Det er fedt. Så nu er han der. Okay, Christina. Hvad laver du? Du er pædagog. For voksne, for børn? For voksne? Vi nærmer os. Okay. Hvorhenne? I Nordvest. Ja, det er mig. Det er mig. Og som sagt, undskyld. Jamen, jeg ved det kan det være, vi har mødt en anden dag, vi har været fulde i byen, og jeg kom hen og sagde, så har du sagt, og nu sidder du over for din kæreste og prøver at bortforklare hele situationen. Eller jeg ved ikke, om det er din kæreste. Det er en date, den er færdig. Lad os... Det er jeg ked af. Vi lader den ligge. Men til dig, jeg vil nok lige blive tjekket. For jeg kan nemlig godt kende dig, Christina. Også selvom du har tøj på. Hvis du kommer på det, så lad os bare, så tager vi den. Og så... Okay, hvad var det? En animationsfigur? Ja. Nå, men så lad os da være ærlige. Ja. Det er mig. Der har 5.000 minions hjemme i kælderen.